Så skal vi videre med et indslag om handelsskolen, som har været vært i fredags, da der blev afholdt Danmarksmesterskaber i fodbold. Ishøj mødte som forsvarende mestre op til et engageret publikum. De første Ishøj skulle møde i fredags var ikast i semifinalen. Den blev vundet med 3-0, og det tyder jo lovende for finalen. Vi hørte lærer og træner Søren Thomsen om, hvordan mesterskabet i handelsskolefodbold bliver afholdt. Det blev afholdt på baggrund af, at vi var i Lyngby sidste år, hvor vi deltog for første gang. Og der havde vi nogle ubehagelige oplevelser, i og med at vi til sidst, der var fire finalhold, blev vi nødt til at spille på en grusbane under meget vanskelige forhold. Og det var nogle elever, der havde tydeligvis arrangeret stævnet, og det viste sig ikke at fungere tilfredsstillende. Så skolens ledelse blev enige om, at de ville afsætte nogle ressourcer, så vi kunne afholde det selv med nogle lærerkræfter og nogle ordnede forhold som forsvarende mester. Vi vandt jo sidste år, heldigvis. Så det er anden år, vi deltager, vi er lige netop kommet i finalen nu, så det er dejligt. Ja, holdet vandt jo med 3-0, så det må være meget spændende. Der er lagt op til en spændende finale i hvert fald. Der er lagt op til en meget spændende finale, fordi vi har erfaring med, at IKAST i forvejen var meget godt hold. De var uheldige at skade en enkelt spiller her, som kom galt afsted med sit knæ. Men det hold, vi skal møde nu, ved jeg, er en smule stærkere end IKAST, så det bliver nok en rigtig herrefight, vil jeg tro. Hvem er ellers med i mesterskabet? Jeg har hørt noget med, at det var en 8 skoler eller sådan noget. Ja, det startede med, at Handelsskolen Ishøj rundsendte noget materiale til alle Handelsskoler Ishøj, spurgte, om de ville være med til at arrangere regionalstævner, fordi vi ville så arrangere finalestævnet. Og der fik vi positiv respons fra Nykøbing Falster, som lavede et meget fint arrangement, og fra nogle jyske skoler og en enkelt på Fyn. Og de arrangerede så de her regionalstævner, og så har vi så, de hold, der så vandt, har så været til vores stævne her i Ishøj. Og det er gået meget fint, på nær med nogle få undtagelser, som nogle hold, der ikke har haft nogen leder med, som har gået lidt for meget til den, som vi godt kunne have undgået. Så næste gang i hvert fald, der er et krav, der skal være leder med, for vi vil ikke have de der varøler ind ad dørene uden leder. Men det har været en meget fin stemning, og det har været mægtigt sket, så det kan anbefales. Er fodbold det eneste, der bliver holdt mesterskab i? Nej, vi er blevet meget aktive på skolen med idræt det hele taget. Vi har fået en fin halvtid herovre i Vejlebrohal fra hver tirsdag eftermiddag. Og der har vi mulighed for at spille både basketball og volleyball og håndbold. Og vi spiller så også noget fodbold. Så derfor er der naturligt blomstret skolehold op, både i basketball og i håndbold også. Og vi har deltaget i turneringer dog uden at vinde, men hvor vi har haft en masse sjov trods alt med både håndbold og basketball. Hvorfor er man som handelsskole interesseret i, at eleverne dyrker idræt? Det giver et godt sammenhold mellem klasserne, både dem der er på holdet, men også for alle de andre, at man har noget fælles at gå op i, uden for undervisningstid. Og hvordan kunne I arrangere det med kommunen for eksempel? Nu kan jeg se, at I har lånt nogle arealer her. Vi har gudskelov et meget godt samarbejde med Ishøj Kommune, så der er ikke nogen problemer. Vi har en aftale om fast, at eleverne hver tirsdag eftermiddag kan bruge hallerne til frivillig idræt. Og derfor så var der heller ikke noget problem at få lov til her i dag, eller de to dage, at arrangere stævne her. At man forstærker det sociale samvær, smitter det af på undervisningen? Det gør det jo helt klart, fordi alle kommer ud fra perioder, hvor de synes, det er lidt surt, og måske ikke har fået afleveret den sidste stil. Og så er det vigtigt, at man har det et godt sammenhold, fordi det gør så, at man kommer videre. Hvor seriøse eleverne, går de meget op i, nu er ordningen jo sådan en frivillig idrætsordning efter skoletid. Men er de alligevel meget seriøse med det? Det er en lille hård kerne, som vi har, en 20-30 stykker, som er meget interesseret i idræt. Men problemet er altid det, at når folk har været i skolen hele dag, så er de trætte. Og så er det svært ofte altid at få dem med over og i hallen og lege med. Men der er en tendens til, når vi så har de store arrangementer, når vi så øver op til håndboldstævner, basketballstævner, fodboldstævner, så er der fuld bemanding. Så de perioder, hvor vi træner op til de store arrangementer, der er vældig knald på herovre. Har du nogen fornemmelse om, hvor mange uger eller hvor mange timer om ugen, der bliver trænet? Altså, vi har de halvanden times halv tid, og så har vi nogle enkelte træninger ved siden af op til de forskellige mesterskaber. Men mange af de her forskellige, for eksempel fodboldspillerne, spiller jo på meget højt niveau. Danmarks serie og yndling DM-rækken og sådan nogle ting. Det vil sige, de respektive klubber, der bruger de meget tid. Så på den måde, så behøver vi ikke bruge så meget tid på selve træningen herovre. De er i kanonform alle sammen. Så det er kun et spørgsmål om lige at få dem samlet nogle gange for at få spillet holdet sammen. Det er det, det vil drejes om.
Nu kan jeg se herovre bagved, at der også er pigefodbold. Ja, vi forsøgte faktisk at lave et fælles stævne for piger også, for ligesom at få et socialt element i os. Men da vi ringede rundt og forhørte os om dem, der havde lyst til at arrangere nogle regionale stævner, så fik vi at vide, at der var en skole i Jylland, der afholdt DM for kvinder. Og det skal vi have ændret på, fordi næste år der må det være et samlet stævne, for det giver en bedre stemning, når der er både mænd og kvinder med til stævnet. Der arbejder vi meget på at få et samlet stævne næste år i hvert fald. Så bliver noget større selvfølgelig. Ja. Jamen, vi glæder os til at se finalen, og held og lykke. Ja, tak skal du have. Vi krydser fingre. Desværre gik det ikke så godt i finalen for ishøj. De tabte 2-1 til Haderslev, som så er dette års Danmarksmester.